Det er altså noget, du misforstår, det der med din tilladelse. Nej. Ja. Ja, Lena. Det er min mor, der har ringet. Hvad er det? Prøv at høre her. Hvorfor svarer du ikke, når jeg ringer? Du skal huske at stemme til Folketinget. Hvad skal du stemme? Jeg stemmer for mig selv. Skål, Lena. Jeg har heller ikke idé om, hvad... Ja, med Lena i spidsen, så kommer det her lorteland til at køre som min klat smør. Det kan jeg godt sige. Du skal tage og stille op næste gang. Men Nej, jeg stemmer på ham der, hvad fanden var det? Jo, Vagn! For jeg var til gavn. Ham stemmer jeg på. Ham der med pigenavnet, han inviterer til dig. Med hvad? Ham der snakker med. Med pigen. Med pigenavnet. Hvad er han hedder? Ashley. Ja, Ashley. Hvad var det, han sagde til dig? Det var det der med... Ja, det bliver lavet et hjemmesidesystem til ham. Nej, til hans søn, der er ude at rejse, eller hvad? Jeg kan godt huske, jeg har hørt det. hej. Jeg har til gæster. Jeg ved ikke, hvor jeg skal bruge, når jeg har gæster. Nej, det er det slet ikke. Nej, Det er